Halløj til YouTube. Nu vil jeg lave endnu en tutorial. Dengang er det hvordan jeg laver sådan til et classic server. Vi går i. For det første så skal I ind og download ticket, hvis I ikke har det. Jeg har det lige her. Der. Så har jeg ticket serveren. Og der kommer selvfølgelig link i description. Men så skal du også bruge Java. Det downloader man. Jeg har allerede Java. Det er bare nederen, fordi at lige før der gad hjemmesiden ikke at virke. Se om den gør det nu. Det kommer med en fejl igen. Nej, det gjorde den sgu ikke. Dejligt. Går du simpelthen under modpacks. Tape Classic. Så er den der hedder Tape Classic server 1.3.1.2 hedder det. Ja. Laver vi lige en ny mappe. Lorte Windows 8 der. Det er sgu ikke godt. Kom nu. Kom nu. Ny mappe. Kalder den for YouTube Ticket. Og den er også lige færdig, så det var dejligt. Det er ikke sådan noget. Kom så. Kan jeg også lige vise noget med det samme. Inden under jeres normale, der plejer, selvom man har en 64-bit, så vælger Java og installere den i et x86, så det vil sige, at for at serveren det skal komme til at virke, så skal man til at sætte noget foran, og det er selvfølgelig også skrevet i beskrivelsen. Det er lige her, der skal man til at vælge den, så skal man bare ændre det der ram der, til det som rigtig står i mappen, så det vil sige, skal vi se her, drejer den der ind i der, extract her, sletter vi den, for se her, ved launch, der står der bare Java her, det er fordi, at under den normale mappe, der er jeg så downloadet 2, så jeg synes det er bedre at den er i den normale mappe, i stedet for at den er i 32-bit versionen. Så det var sådan DNI, så behøver man ikke at skrive det der C-drev, og så hvor Java ligger. Det vil sige, med det samme nu, når man åbner, så åbner den bare serveren op. Så det er meget dejligt. I stedet for at man skal ind og sætte alt det der. Okay, nu skal vi spawn area, så gør vi lige noget med det samme. Går den under din PC egenskaber, ja, du højreklikker over ellers. Avanceret systemindstillinger, miljø, variabler. Så tager du og finder den der hedder path. Der. Rediger. Den der står selvfølgelig i beskrivelsen. Den sætter du ind, og hvis du kører med en 32-bit, så gør du selvfølgelig sådan her. x86. Også? Men OK hedder det. OK. Skal vi se her, hvad siger den? Ja. Skal altid huske at sige stop. Sådan der, og så enter. Bang. Så skal vi nogle server properties. Her der kan vi sige game mode 0, det er survival, det er godt. Whitelist, nej det skal ikke være på porten. Det er simpelthen 69'er. Hahaha. MUTD, der siger vi Nips Gaming Ticket Classic Server. Gemmer vi så. Ja, hvad skal vi så? Skal vi se Bucket? Der er også installeret Bucket i. Det skal vi så ikke, for nu åbner den jo Web Matrix. Det skal vi så igen. Luk ned. Jeg hader, når man lige får gjort noget forkert. Der ser jeg selvfølgelig, hvilke... Ja. Skal vi se her, hvad skal vi så? Så åbner vi lige take it up. Og nu skal vi så port forward. Så nu port forward er vi serveren. Ja, jeg gør det lidt hurtigt, men konfigurering. Admin. Login. Så nu logge ind. Gå ind på portomdirering. Nyt punkt.
servernavn ticket fra port 25569 25569 antp 25569. Så tager man det var faktisk en god idé, jeg nok vise jer det. Du skriver ip-config ip-config. Så tager jeg den, der hedder default gateway, for at komme ind til jeres gateway. Så skal I bruge den IVP4 adresse 192.16, ikke også? Ja, 192.168.1.16. Det er den her. Ja, fuck det. Jeg er ligeglad. Eller, det er jeg ikke, men... Så skal vi se... Ticket, den er der. Eller... Ja. Okay. Og jeg havde 2. Fuck det, man. Nu har vi i hvert fald sat den til 69. Men for... Der er også IP-adressen her. Det er den, som jeg skal join med. Nu skal se. Kom lige hen nu. Der. Træt C. Den der. Serveren op. Lukker det ned. Går vi ind i servermappen. Så siger vi launch. Så siger vi ticket her. Ticket classic. Play. Ja, fuck, jeg skal så lige downloade det der. Tager det lidt tid måske? Tager lidt tid til pause an. Og der tror jeg faktisk, jeg pauser den lige. Okay, det tog faktisk kun 3 sekunder efter, jeg lige havde pauset den. Det var sådan multiplayer, direct connect. Så kan I også bare skrive local host, så joiner den også serveren. What? Connect refused. Hvorfor det? Nå, så siger vi bare ticket. Så 2, 5, 5, 6, 9. Der. Så kom jeg ind på serveren. Det vil sige, nu skriver vi lige. Så skriver vi her OP, og så det er account names, vi er op. F9. Nej, jeg tror ikke. Lidt. Jeg ved ikke, om I kan se det. Okay, men det. Sådan der. Nu går vi igen. Joiner lige. Og så har jeg simpelthen. Skal også tage game mode og E her. Så kan vi vælge. Det var faktisk det. Så har man faktisk sin egen server. Og sådan, det er faktisk det samme, som I gør til, hvis I skal bruge en ticket light. Eller en ticket almindeligt ticket, ikke også? Så det er faktisk bare det her. Men det går bare i beskrivelsen med video. Og så, ja. Nemmere kan det jo ikke være, vel? Husk, like videoen, del den med andre. Subscribe. Ja, bare hygge. Vi ses i næste tutorial.